Jeg hedder Magnus. Jeg er 18 år gammel. Jeg har sygdommen paranoid skizofreni. Eller hvad man nu siger, lider af bla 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 sygdomsting. Jeg har haft sygdomssymptomer siden jeg var meget ung. Nok omkring 9 år gammel begyndt symptomerne på det. Jeg tror at min første psykose, det var nok omkring da jeg var 14 år gammel. Meget, meget voldsom psykose. Min første psykose. Altså det startede ud med at jeg jo så småt byggede sig op og blev værre og værre, så jeg begyndte at høre en stemme, og han har været der i mange år. Han er så lige forsvundet. Men min psykose, det var en virkelig mareridtsagtig paranoid psykose, hvor jeg hele tiden var overbevist om folk, de var efter mig for at slå mig ihjel, og de kun var ude på egentlig at vende mig ryggen og udstille mig for et eller andet. Derudover mine hallucinationer, det var virkelig mareridtsagtigt. For eksempel, jeg så folk falde ned fra himlen og gå i stykker foran mig. Jeg hørte de mest forfærdelige skrig over det hele, og ligesom det der man ser i gyserfilm, når der står en bag ved en i spejlet, når man lige har vasket sig i ansigtet, så kigger op igen. Sådan nogle ting oplevede jeg faktisk ret tit. Det var dagligdage for mig. Så det var sgu ikke helt cool altid. Det var rigtig, rigtig hårdt. Jeg har haft 2,5-3 psykose, eller 2,5, nu ved jeg ikke, om man kan sige en halv psykose. Jeg har haft nok 3 psykoser, hvor 2 af dem, det tog 1,5 år, cirka. Og en, hvor det tog lidt under 1 år. Hvor jeg har haft det rigtig, rigtig dårligt. Jeg har været tæt på at begå selvmord mange gange, af frygt for, at andre de skulle komme og slå mig ihjel, så ville jeg ikke have, at de skulle komme mig i forkøbet. Så, ja. Men det stopper ikke der. Så let slipper man ikke. Ikke efter min mening. Jeg blev ved med at sige til mig selv: pain makes you hardcore. Pain makes you hardcore. Pain makes you fucking hardcore. Og sådan er det. Uanset hvor meget man tager imod, så kan man give dobbelt så meget igen. Smerte gør en stærkere. Man bliver hærdet. Det kan godt være, at det sætter nogle følgespor, men det er nogen, man kan slippe af med tiden, hvis man arbejder med dem. Man kan arbejde med alt i sit liv. Man kan alt. Uanset hvor syg man er. Det kan godt være, at man er syg for evigt, men hvis man bare kan arbejde sig hen til en normal hverdag, hvis man så arbejder nok for det, ikke? Det kan godt være, at det ikke er overskueligt. Det kan godt være, at man kan sige: jeg kan simpelthen overskue og kæmpe med at få det lige nu. Nej, det er fint, så lad være. For det er ikke nødvendigt at gøre det lige nu og her. Man skal give det tid. Man skal lade det komme til sig. Virkelig. Når man først er i det, når man først er i bedring, når man får overskud, så skal man gøre lige så meget man kan og har lyst til, for bare at komme fremad. Om så det er at være akademiker på højplan, eller om det er at sidde derhjemme og have en normal hverdag. Begge dele lige stort. Hvis man har kæmpet lige meget for begge dele, så er det lige stort. Man behøver ikke at være akademiker for at være den sejeste fyr i verden. Virkelig, statsministeren Lars Løkke Rasmussen, han er kun halvt så sej som en psykisk syg, som har været så psykotisk i mange år, men alligevel har fået en hverdag til at fungere. Jeg har haft mange psykoser, ja. Jeg har flyttet hjemmefra. Jeg har en kæreste. Jeg har en dejlig familie. Der er så mange gode ting i mit liv. Jeg har været meget tæt på at begå selvmord for ikke særlig lang tid siden. Jeg kunne ikke gøre det. Jeg indså, det er åndssvagt at spilde sit liv på at være trist og ked af det og kigge tilbage af. Det skal man bare ikke gøre. Den eneste måde man kan forbedre sig på, eller få det bedre på, er at se fremad.